stor præference for mig, det er bo tæt på havet. Det er skønt. Jeg glæder mig hver dag. Årene. Det gør jeg. Ja. Jeg er glad hver dag, jeg står op. Jeg synes, det er fedt at kan gå ud og kigge ud over stranden og nyde naturen. Vi ledte efter et sted, hvor vi kunne tænke os at blive gamle, og havde ikke noget bestemt geografi på. Men da vi kom her og kravlede op på loftet her første gang op ad stigen, der sagde vi til os selv, da vi så ud over landskabet: her vil vi gerne blive gamle, og her vil vi bo. Der er et meget stærkt sammenhold, og selvom alle kender alle, det kan godt lyde negativt, men her der er også en positiv ting ved det. Der er en stor tryghedsværdi i det, og man tager hensyn til hinanden og passer på hinanden. Vi har en stærk tradition for at ville også for vores samfund, for at det skal være et godt sted. Vi reddede blandt andet plejehjemmet på et tidspunkt fra en lukning i sidste øjeblik. Og vi har ved lokalt samarbejde har vi fået bygget en hal til vores skole, som heller ikke måske var politisk planlagt på det tidspunkt. Højt til loftet, og der er en dejlig natur herude. Jeg kan let komme ud til vandet, som jeg altid har elsket, og altid gerne vil bo i nærheden af. Vi er trygge ved de skoleforhold, der er. Nu er vi i den situation, når børn skal til at starte i skole. Der er valgmulighed herude, i og med, at der både er en friskole og en offentlig skole at vælge imellem. Og det synes jeg er rart. Der er også 2 børnehaver, og foruden dagplejen, det er faktisk en stor valgmulighed, synes jeg, der er herude. Det er sådan en salon på den der. Hvad er det var lige før, jeg skulle have præmie, hvis man kunne mere end 4. Jeg synes jo, det er et dejligt område, fordi man har boet her i så mange år, jo, og så bliver man jo knyttet til det. Jeg synes, det er et fantastisk område. Der er jo natur og frisk luft, og vi har tæt til til byen, kan man sige, til alle faciliteter. Så har vi jo heldigvis vores lokale idrætsforeninger og vores foreningsliv med klubber og hvad det ellers er. Man kan komme til. Det er et spørgsmål, om man har tid til det. Det, der er lidt svært ved at flytte, når man er ældre, det er jo, at man
naturligt har den omgangskreds lynhurtigt, som man har, når man flytter med børn. Man skal være lidt mere aktiv selv for at komme ud og komme i kontakt med folk. Og det synes jeg er nemt her. For mig virker det som et unikt sammenhold. Jeg har det fantastisk godt herude, så jeg synes ikke, der er lige umiddelbart. Så kunne jeg ikke forestille mig at bo nogle andre steder.